Ja, så har vi sat strøm til et længe ventet afsnit af vores serie, der hedder Morning Tech. Og det var faktisk den podcast-serie, som vi havde forestillet os, der skulle være mest run på i Morning Trains podcast-univers. Men altså, det kom op at køre, og så døde det lige så stille ud. Vi har kørt noget Øster i Øder, som nogle af jer måske har lyttet til, og vi har kørt noget rundt om det runde bord, den her personlige gæst, jeg har haft inde nogle gange. Men Morning Tech er faktisk det spor, vi gerne vil prøve at sætte strøm til igen. Og Morning Tech, det er jo en techie podcast, som handler om alt inden for digitalisering og online marketing. Og i dag er det jo hovedemnet over alle hovedemner, der kører lige nu. Nærmest alle steder, det skal vi jo selvfølgelig også snakke om, fordi det ved vi en masse om, og vi er vanvittigt interesseret i det, og det er AI. Og nu skal jeg, mens man kan sige det nye her i podcasten, er også, at vi har det på video, så jeg skal sådan forsøge at balancere, at vi lige kommer rundt og får sagt goddag til 3 gæster, udover mig selv. Jeg er jo selv, marketingchef i Mornings, som er paraplyen over Morning Train og Morningbound. Men det er ikke skide spændende, fordi det, der er rigtig spændende, det er jo, at vi har gæster med i dag. Og første gæst, jeg lige kort vil introducere, det er Niels Bækholm. Og Niels, du er nu fik jeg tastet forkert, at du er Director New Business and Development. Det er rigtigt, ikke også? Og jeg skal lige have lyd på alle sammen. Og Niels, kan du ikke lige prøve at introducere dig selv? Hvad er din baggrund, og hvad kan du sige, hvad gemmer der sig bag den her betegnelse? Ja, jeg sidder som, det hedder vel det, man skal oversætte til dansk salgsdirektør for nye kunder i det, der hedder Welfare i KMD. KMD er jo en ret stor virksomhed, og vi sidder jo en ting er, at vi er store i KMD, eller i Danmark, men vi er faktisk også store internationalt. Vi er jo ejet af NEC, som er det største japanske firma, så vi sidder jo sådan, det er 100.000 mennesker, og så sidder vi 2.000 mennesker, og så sidder vi 280 mennesker i den afdeling, jeg sidder i, og der har jeg så ansvaret for alt det her nysalg på tværs af beskæftigelse, sundhed, omsorg og A-kasser. Så det er jo sådan meget, hvad kan man sige, det offentlige segment. Ja. A-kasserne er jo private organisationer, men det er jo stadigvæk meget det, der sidder i det. Og jeg sidder og har bolden på AI i forhold til, hvordan vi implementerer AI-løsninger i vores systemer, og generelt også, hvordan vi sikrer rigtig meget omkring rettigheder, lov, compliance. Det fylder jo rigtig meget for vores del. Det er jo klart, at vi har borgernes data. Så det skal vi have styr på. Det skal der være styr på. Sindssygt spændende, Niels. Mega mange tak for, at du har valgt at køre ud fra Skibberskvarteret herude til os i dag. En lang tur. En lang tur, det er verdensklasse. Vi er faktisk 2 mere, og næste levende billede, det er Niklas. Nu skal jeg have det rigtig skæld på dig. Niklas, det er Niklas, du er CTO i Morning Train. Yes. Og Niklas, prøv lige at forklare min mor, hvad betyder CTO? Ja, men det er helt perfekt, fordi du spurgte mig også sidste gang, vi havde podcast. Ja, jeg har åbenbart ikke forstået det. Ja, 3. gang, så er den god. Jamen, som CTO i Morning Train sidder jeg egentlig til daglig med ansvaret for alle vores udviklere, og selve forretningsforståelsen i markedet og de projekter, vi laver, og så skulle omdanne det til vores produkter. Hvis man sådan skulle forklare det, som du selv lige siger, Brix, til over julefrokosten, så tror jeg vil sige det, at jeg har et overblik over alle vores projekter, vores teknologier og Morning Trains forretningsmål. Og det kan jeg sådan koge sammen i en fong, ikke? Dag til dag, jamen der er det er jo egentlig meget ned i nogle projekter, og så kigge på, jamen hvordan kan vi tage kunstig intelligens, som vi kommer til at sidde og snakke om i dag, og ligesom gøre brug af det, så lidt mere, hvad kan man sige, hands-on sammen med udviklerne, og forstå, hvad har det her AI, hvad har det givet os. Og hvis man sådan lige må hoppe, hvad er det så, nogle år tilbage, så siger man, hvor kom hele min kærlighed til AI? Jamen det gjorde det, at jeg brugte et år ude på universitetet på at ligesom at research i kunstig intelligens, før at GPT og alt det her, det kom. Fordi man troede, at det hele det var 1 og 0. At det var det handlede om. Og så lige så kom de med det her med sprogmodeller og tekst og sådan noget. Så der blev jeg lige blæst sådan tilbage og også lidt frem igen. Så har en kærlighed igennem mange år i forhold til kunstig intelligens. Så jeg glæder mig til det.
Fedt. Jamen, det har jeg også, og jeg har glædet mig især til at byde velkommen til vores sidste levende billede, og det er fra det store København, Matti. Velkommen til. Tak. Matti Ljungberg. Ja. Og du er Head of SEO i Morningbound. Det er jeg. Og jeg ved ikke, Head of SEO. Jo, hvis man nu skulle sige, hvis du lige skal have sådan en blød intro her. SEO i 2025 lige om lidt. Hvad er sådan det vigtigste, man skal være opmærksom på omkring sin SEO? Jeg tror, jeg vil starte med at sige, sådan, hvis man skal beskrive, hvad SEO er, Ja. så er der 2 definitioner. Der er den, min mor giver til hendes venner, det er, at jeg bestemmer over Google. Og så er der den rigtige, der Google bestemmer over mig. Og lige nu, der er vi rigtig meget i fase, altså i nummer 2, ikke? Okay. SEO i dag er det samme, som SEO altid har været. Det handler bare mere om at strukturere dataen, hvor tidligere der var det fint at smide en masse søgeord ind på en side, men i dag der har fundamentet på siden, og hvordan du tagger informationen, har langt mere betydning, end der har haft tidligere. I og med, at der er så meget indhold på nettet, og specielt i forbindelse med AI har udviklet sig, at jo mindre du kan gøre omkostningerne for Google i at hente informationen ud fra siden, jo bedre rangeringer får du også. Og det er jo alt fra hastighed til sådan noget schema, markup og alt sådan noget på siden. Matti, jeg kunne godt tænke mig lige at spørge dig. Jeg ved, inde på LinkedIn, der har du lavet et tosset eksperiment med noget AI. Ja. Fordi du er jo med i dag, fordi vil jeg jo sige, du er en af vores AI-eksperter. Så kan man sige, om du har en silo, du er nede i. Det ved jeg ikke rigtigt, om jeg vil sige, men du udspringer af SEO, det behøver vi jo ikke at pakke ind. Men du har lavet, kan du prøve at beskrive, hvad det var for et projekt, du har lavet på LinkedIn med din hjemmeside her? Jo, selvfølgelig. Ja. Og det er også faktisk, det jeg synes, der er fedt, det er en af de ting, som jeg har haft meget tvivl om, det er det lovmæssige brug af AI, hvor at jeg har jo den her med, hvis jeg skal bruge kundeoplysninger, så bruger jeg altid indekstal, og jeg skriver aldrig kundenavne, fordi jeg ved egentlig ikke, jeg ved godt, ChatGPT kan man opdage ud, om de må bruge data og OpenAI og alt det her, men jeg ved ikke, hvor meget den gemmer. Så det her, jeg bruger altid fiktive tal, jeg bruger altid fiktive navne, hvis jeg skal bruge data fra en kunde. Så det synes jeg er fedt, at den kan jeg høre, den har du mere styr på, end jeg har. Ja, måske. men i hvert fald, mit projekt, det var jo noget, jeg startede tilbage i april, hvor der kom Google ud med den her, en af de her spam-opdateringer, som de har rullet ud 3-4 gange, og som egentlig handler om at reducere mængden af indhold, de behøver at indeksere, for der er alt for meget på nettet. Det er jo sådan, hvad er det? Jeg mener, det er nogle af 80%, der egentlig bare er en gentagelse af andre sider. Så det er sådan, de bringer ikke noget unikt ind, så hvorfor skal de ligge i Google? Og jo mindre der kan ligge, jo færre ressourcer behøver de på at hente det frem. Og så var det her med, at da Google lavede den her spam-opdatering, der gik alle ud og sagde, nu kommer Google virkelig til at straffe alt AI-genereret indhold. Og hvor hele min pointe var, jamen Google straffer indhold, der ikke har nogen værdi. Det er lige meget om det er skabt af AI, eller om det er mennesker. Hvis det ikke har værdi, så skal det ikke ligge der. Så jeg gjorde det, at jeg fandt nogle søgninger, hvor at det var meget tydeligt, hvad folk ville. For eksempel sådan noget tommer til centimeter og vice versa. Hvor hvad søger folk efter? De vil have en beregner. De er sådan ret ligeglade med de der 2.000 skrevet ord, der er på siden. Så jeg fik AI til at generere, jeg tror jeg er oppe på nogle af 70 beregner inde på siden nu, som funktionelle ligger med øverst, og så har jeg alt det der spam, SEO-tekst nedunder. Og nogle tabeller, fordi det har ofte betydning, sådan bare for at vise. En ting er, du er nødt til at vise, hvor mange tal du egentlig kan lave fra X til Y. Og den bedste måde er tabeller, for det er sådan et HTML-markup inde på siden, der er Google nemt ved at forstå. Så jeg startede med at lave dem, og så havde jeg sådan et projekt, og når den ramte 10.000, så gav jeg siden væk. Og det var også meget self-branding. Sådan, se, det her, det kan jeg lave. Og det fungerede. Jeg tror, jeg gik fra noget 300 til over 1.000 følgere i løbet af det projekt der. Men det mest spændende var, at det tog 3 måneder at komme op på 10.000 besøgende. Og lige nu, der ligger den og genererer plus 20.000 om måneden med de her skodsider. Og det hele projektet har også vendt min skod AI-side fra start til slut, ikke? Og det hele er AI-genereret? Det hele er AI, ja. Og det er ikke redigeret efterfølgende. Nej. Så det er også et andet koncept. Det var sådan bare at bryde alle de retningslinjer, folk sagde, der var, at Google havde. Og det samme med, man kommer jo ikke naturligt, det kunne man godt, det har taget længere tid, men jeg har også lavet links til siden, og der er også lavet de dårligste links, man kan lave. Altså sådan alt imod Googles retningslinjer, ikke? Ja. Og nu er den overlevet 4 core-opdateringer siden, uden at blive straffet af Google. Den er vokset hver gang.
Ja, det er vildt. Ja. Fedt, Matti. Jamen, god intro til Mattis nørdkasse, og det bliver en fin og portionere rundt mellem jer 3 gæster, der er med i dag. Man kan sige AI. Jeg sendte også til jer jeg spurgte Claude, jamen jeg er den og den, jeg skal lave en podcast, der kommer de 3 mennesker. Hvad kunne være nogle fede emner? Og det er jo egentlig bemærkelsesværdigt. Den spytter faktisk noget forholdsvis intelligent ud, hver eneste gang man spørger den. Og jeg spurgte den også nu, hvad er AI? Og så kom der sådan en længere smøre, og så siger den blandt andet til sidst her, den siger blandt andet, at AI er et bredt felt inden for computerteknik og datavidenskab, som sigter mod at skabe intelligente maskiner, der kan udføre opgaver, som normalt kræver menneskelig intellekt. Og så står der nogle aspekter ved AI, og så slutter den med, AI er et dynamisk og hurtigt udviklende felt med enorme potentialer, fordele og udfordringer for samfundet. Det synes jeg er ret fedt, at Claude lige melder ud, at der er udfordringer for samfundet. Fordi hvis vi skal starte den der, Niels, over ved dig, udfordringerne med AI, hvad tænker du, de kan være inden for jeres område? Jamen altså, vi bruger jo AI på 2 vinkler i KMD. Det er jo, at vi har det, der hedder i vores udviklere, tager det til som et værktøj. Så det er grundlæggende, og det er der, vi høster den største kommercielle gevinst for os. Det er fordi, at lige pludselig så kan vi kode meget hurtigere. De kan lave scripts meget hurtigere, de kan teste meget. Altså hele testudviklingen er jo sket det. Så det er jo primært internt, vi kigger på det. Når vi så kigger ud mod, i det her tilfælde er det jo borgere eller medlemmer, det er jo det samme som kunder, og siger, jamen hvordan kan vi sikre sig, at de kan få nogle løsninger, så de har styr på data. Og en af udfordringerne, det er jo, vi ved jo ikke, hvad der sker. Altså grunden til det er, at vi kan ikke forklare, hvad der sker. Og en offentlig instans vil jo altid have en forklaring. Så hvis vi for eksempel, vi er for eksempel på sagsbehandling inden for beskæftigelsesområdet, så har vi en AI-platform. Vi har en AI-platform, vi kan sætte til, og så kan den lave lovtekster. Den kan sådan set også træffe afgørelser. Fordi det er meget struktureret data, de ligger i nogle tabeller, der er nogle klare retningslinjer, der er noget lovtekst. Så kan vi sanktionere en borger på baggrund af det. Vil vi det? Vil vi gerne have, at du lige pludselig bliver frataget dine dagpenge, fordi, og så går man ned til kommunen, og så siger man, hvorfor har jeg fået det? Jamen det har du, fordi det siger vores AI-løsning. Og det kan vi allerede i dag, og det er vi faktisk meget, meget tæt på at kunne gøre. Og 9 ud af 10 gange vil den faktisk kunne gøre det bedre end menneske, fordi det er kompleks lovgivning, det er sindssygt meget stof, det er mange lange journaler, altså mange af de her borgere har jo været i 10 år i et offentligt system, som du har, og en siddet sagsbehandler har jo ikke tid til det. Men når kommunen laver fejl, eller det offentlige laver fejl, så skal det altid være et menneske bag. Og det tror jeg er en af de der store udfordringer, det er forklaring af, hvad menneskets beslutning kontra AI's beslutning, når de bliver sådan store ting, altså afgørelser, der påvirker, om du skal have en operation, eller afgørelser, der gør, om du skal have tildelt nogle ydelser. Men tror du ikke, at det er et spørgsmål om tid? At før at folk accepterer, jamen jeg stoler egentlig mere på AI end Dr. Knudsen nede ved lægekonsultationen, for han virker sgu sådan lidt uoplagt den dag, jeg var nede og snakke med ham. Der er helt sikkert noget af det, at screening for kræft, de her ting, der er jo mange af de ting, de reproduktive opgaver, hvor man siger, det gør det. Altså, jeg havde en diskussion med direktør i Esbjerg, som siger, jamen, hun må da være mere tryg ved, de breve blev sendt ud af AI i hendes egen medarbejdere. Bare for at sige, at de er meget mere trygge ved det. Ja. Så jo, men det bliver bare svært, når der kommer en klage, når der kommer, fordi AI kører jo karusel. Så det er jo redundant, og det vil sige, hvis den først lige kører ud af en, så lige pludselig så har du 20 borgere, der får frataget, eller 200 borgere her uden til kommunen, der ikke længere får dagpenge. Og så er det en fejl. Og så er i hvert fald det politiske system skruet sådan sammen i Danmark, at så stopper vi. Ja. Så det bliver rigtig svært. Men, Niklas, ja? Ja, og det er vildt spændende det der, fordi man kan se, hvor hurtigt det går med, at vi ruller tingene ud. Men hvis man spørger de fleste, der siger, okay, hvad er det, der sker inde bagved her? Det du taster ind, hvad er det, der sker med din tekst? Hvordan får du et svar? Og den synes jeg er spændende. Hele den der forståelse bag, når vi siger, jamen, kan vi træffe beslutninger ud fra det? Så politikerne siger, kan vi egentlig det? Fordi det, der meget simpelt forklaret sker, det er jo, at vi tager, og så kigger vi på sandsynlighed for det næste runde genererer. Så hvis den skal lave en beslutning, så vil den jo sige, at alle de her ting, vi har smidt ud, al den data, vi nu engang har, jamen, der er det 90% eller 95% for, at det er det her, der er det rigtige. Og så skal vi også spørge os selv, synes jeg, er den så potentielt ikke bedre, end du har en medarbejder til det. Her der har du en, der kan kigge på 1000 medarbejderpunkter.
så bliver svaret ikke bedre. Så er der selvfølgelig, der er det etiske. Det er altid den store. Jamen, de er jo også kendt for, at de kan godt finde ud af at hallucinere, som du også er inde på. Og hvordan kan vi så verificere det? Og der har vi i hvert fald sådan et, i Morning Train, at vi siger human last mile, så sørg lige have en eller anden form for verificering, for at sige, jamen, ser det her nogenlunde rigtigt ud? Ja, så det er sådan... Vi arbejder faktisk, jeg er helt enig, og det vi faktisk, måden vi kommer til at løse det er, at vi laver noget, der hedder turtagning faktisk. I at vi så lader beslutning, så kigger vi, og så gør vi det, og så synliggør vi, det er jo sådan meget omkring UX, synliggør, hvad er undladt? Hvad har vi ikke taget med ud af journalen? Hvad for nogle ord har vi ikke brugt? Hvad har vi ikke taget med? Og så kan vi bedre forklare, og så kan sagsbehandlerne eller det offentlige bedre forklare, hvorfor har vi truffet beslutningen. Så jeg tror netop, den der på en måde får gjort den transparens, det har vi ikke gjort, har vi gjort det. Og så leverer vi det jo selvfølgelig også på en platform, det vil sige, det er fuldstændig lukket Azure-miljø. Det er jo så bare sådan rent driftmæssigt, at vi sidder med personfølsomme data, så det skal være et fuldstændig lukket miljø. Så vi styrer jo selv, hvad den træner på. Hvor der har I jo nogle andre muligheder i den kommercielle verden, end vi har. Men som jeg har forstået det, så vil AI altid komme med det svar, som har det træningssæt, den er trænet på, som er mest korrekt i det. Eller som der er flest, der har sagt den konsensus. Ja. Hvis man sådan skal tage og så kigge på, det er fordi, de bruger, de her GPT-modeller bruger det, der hedder reinforcement learning. Så det vil sige, i det, at OpenAI, de vælger at rulle det her ud, så det første, der får vi måske mange fejl. Jeg ved ikke, om I kan huske den der thumbs up, thumbs down. Og det er det, der hedder reinforcement learning. Så når det er, at du siger thumbs down, så rører det ind i deres træningssæt og siger, at det er et negativt svar. Så på den måde, at når du kan gøre det med meget brugerdata, sige, det er forkert, så rører det ned og siger, at det var et dårligt svar. Og på den måde, så bliver det hele tiden bedre. Så den vil blive bedre til det. Altså til at gætte det korrekte, hvis man kan sige det sådan. Okay. Ja, men det er altså på grund af det her reinforcement learning. Men nu starter du, Peter, det der med, hvad var det som borger, sådan helt det der store, sådan, hvad betyder, altså, noget jeg i hvert fald kan se som, altså, jeg er jo for eksempel, jeg holder fast i at have en fysisk avis, for eksempel. Det har jeg fundet ud af ekstremt vigtigt for mig. Det er at have en avis, hvor der er ikke en algoritme, der bestemmer, hvad jeg skal læse. Det er meget banalt, men jeg tror virkelig, det bliver et af de ting, det er, at, jeg tror også noget af det, der sker i USA i øjeblikket, rundt til at man havner der, det er, at vi kører en karusel, altså vi bliver enormt lukket i det verden, vi nu er, som du selv sagde, når vi så først er i det, vi godt kan lide, vi bliver ikke disponeret for nye ting. Vi lærer jo nok mindre. Har jeg endda bekymret for. Så du mener, der kan komme en modbølge mod det, fordi det niveau af AI, vi ser lige nu, det er vel sådan lidt, you ain't seen nothing yet, har jeg sådan en fornemmelse af, at det bliver, fordi det, I snakker om før med sådan en fail-safe, kunne man ikke have AI, der fail-safer sig selv? Altså kunne man ikke have en forestilling om, at der er en del AI, sagsbehandler, og så kunne man simpelthen have, at den simpelthen på en eller anden måde går fra en sekvens over en anden sekvens, hvor den så bliver tjekket af en anden AI. Jo. Altså så er det sådan, du ved, maskinen tjekker sig selv. Altså det burde vel næsten kunne blive totalt idiotsikkert. Ja. Eller hvad? Ja. Og du må også gerne kommentere på det andet der, om modbølgen i det måske, hvis det er, Niklas. Hvis man lige sådan, det som du siger, Peter, det første man altid gør i det her kunstig intelligens, det er, at man har det man kalder for et træningssæt med data. Masse datapunkter i. Og så har du det nye data, du ikke kender til. Det du refererer til her, jamen det er jo træningsdataen. Så lad os sige, det er det som sagsbehandleren siger, at der har været korrekte cases. Hvis vi har 1 million korrekt behandlede sager, jamen så vil man typisk gøre det, og så lægger den i et træningssæt, fordi så vil modellen sammenligne med træningssættet der. Så det er også derfor, at jeg tror på, at på et tidspunkt, hvis ikke allerede, jamen, så vil den være bedre til at give det rigtige svar, som du selv er inde på. Men spørgsmålet er stadigvæk, tør man at stole på det? Ja. Jeg kan jo lige repræsentere min mor og hendes generation, fordi Niels, når du siger, at man kan, at den kan kigge ind i, altså AI kan sagsbehandle for jer, kan I ved det sikkert bedre, end jeg gør, men
Fordi jeg kender jo til Claude, og jeg tror, det var dig, der pludselig hørte man, at en af udviklerne brugte Claude i stedet for ChatGPT, så rører man over på det, og hvor kan det mange ting. Men vi er enige om, så nogen som mig og min mor og sådan noget, vi aner slet ikke, hvor stort det er. Og igen, tilbage til mit spørgsmål til dig, Niels, det går på, kan man få et AI til at kigge ind i et lukket system, og hvordan fungerer sådan noget? Fordi hvad er det? Altså, det er vel ikke, man går ikke i 3 bullets ind i Claude.ai og siger, prøv lige at kigge i min helt private system. Altså, der er vel, hvordan fungerer sådan noget? Jamen, altså, i vores tilfælde, for at vi netop kan styre det, og netop vi har styr på, hvad vi gør, så bygger vi jo en platform selv. Det vil sige, at vi tager de her versioner, så kan det være, hvad for en, altså vi kører jo et Microsoft-hus, så det er Azure. Det er deres, vi bygger i, og det vil sige, så tager vi de forskellige versioner, så siger vi, jamen nu sætter vi det op i et lukket driftmiljø. Det vil sige, at vi afskærmer det fra resten af verdenen. Og så lader vi dem så træne, som du selv siger, indeks og træne på vores egen data i vores egen fagsystem. Det starter vi i noget testmiljø, og så siger vi, så lader vi den træne på det. Og så på den måde, så bliver den jo dygtigere og dygtigere. Og så laver vi sådan en model, netop den hedder turtagning. Det vil sige, så siger vi, jamen den her borger, og nu er det der er vi ikke helt endnu, fordi det er kunderne ikke klar til, men synes du så forestiller sig, den her borger skal indstilles i og til genoptræning. Vi kan se nogle ting. Så er vi meget bevidst på, hvornår vi går fra bare at opsummere og renskrive, fordi det er jo rigtigt, altså det er jo det, vi alle sammen gør, til at vi går til, at vi profilerer. Fordi profileringen er jo bare også i forhold til AI-akten. Så snart du kommer op og skal snakke profilering, jamen, så ryger du op i det, der hedder rød zone, der er sådan rød, gul og grøn inden for AI-akten. Og så når du ryger det op, så skal man sådan set anonymisere alle dataene over i vores fagsystem, sætte det over, køre træning, og så anonymisere dem tilbage, hvilket er en lidt teknisk ting på det. Men det er den måde, vi simpelthen gør det, så vi bygger det sådan set helt selv i vores eget univers. Det har vi jo også på vores systemer. Okay. Og vi tror, at den her platform, den kommer vi til at bruge til rigtig mange ting. Fordi vi kan også gøre det billigere, fordi det der jo er det, der kommer, når du gør consumption. Det bliver lige pludselig dyrt jo, hvis du har rigtig meget. Og de første versioner er jo billigere. Så derfor så kan vi jo sige, at til det her, der har vi ikke brug for den sidste nye fancy 4.2 eller 4.3. Jeg har ikke helt styr på versionerne længere. men her, der kan vi faktisk bruge, og det er jo nærmest machine learning jo. Altså det er jo grundlæggende, det er jo RPA, altså det er jo robot. Det er noget af det er jo forholdsvis simpelt. Og det er nok. Og så kan vores kunder, vi har store A-kasser, vi har for eksempel 3F, Danmarks største A-kasse, de vil gerne have, at alle deres borgere, eller medlemmer skulle blive nemmere til at skrive CV-løsninger. Det har jo alle sammen set, det her med CV'et. Yes. Hvad gør det? Det er jo forholdsvis simpelt. Jamen, så tilbyder de det til deres medlemmer. Og det har vi så træner vi på dem, og så kan de styre det til det, og så kan platformen styre det til noget andet på vores sagsbehandlingssystem, eller på genoptræningsområdet i det. Vi sidder jo ret med i næsten i 70% af alle landets kommuner sidder vi jo altså her i Odense Kommune har vi jo både beskæftigelsessystem, sundhed og omsorg. Så alle bevillinger, der kører i Odense Kommune, det er faktisk igennem vores fagsystemer. Så der er jo næsten 3.000 medarbejdere, der sidder inde i vores platform i Odense Kommune og sidder og sagsbehandler. Så det er jo rigtig meget data. Men kommunerne er forskellige steder. Det får mig til at tænke på, Mads, nu spiller dig ind som medarbejderen, der sidder i AI-miljøet. Fordi noget af det, der cykler meget rundt på sociale medier, det er, at AI tager ikke dit job, men en gut, der bruger AI, kommer til at gøre det. Forstår I altså forskellen? Fordi der er jo sådan en klassiker med, når man AI stjæler alle vores job, og den skal vi også lige vende, fordi det er jo fandme spændende inden for dit område, især Niels. Men jeg tænker også, altså Matti, kan man forestille sig at sidde i en rolle som din i de næste 5-6 år, eller på 2 år, lad os sige det, køre den mere kortsigtet, og ikke bruge AI? Det er et farligt spørgsmål, du stiller mig her. AI kommer til at tage jobs. Og jo mindre tankevirker der er i dit job, jo større sandsynlighed er der for, at AI kommer til at tage det. Jeg vil sige, der er ikke nogen, der kommer til at sidde med udførende marketingarbejde, som ikke kommer til at bruge AI. Hvor problemet er lige nu, det er, at der er rigtig langt fra dem i virksomheden, som har viden om AI, til dem, som sidder og udfører arbejdet. Altså sådan, og det kan jeg jo se, hvis du sender en almen marketingmedarbejder ud, som ikke har interessen for AI, og siger, nu skal du begynde at bruge AI. De vil ikke vide, hvor de skulle starte, de vil ikke vide, hvordan de skulle håndtere det, de vil ikke vide, hvordan slutresultatet skal se ud, eller hvordan det kunne se ud. Og så før den her proces, de kommer igennem den, med hvad kan jeg egentlig opnå, så går der bare rigtig mange spildte timer. Og jeg tror, det er der, vi er inde lige nu, for, når det kommer til det udførende arbejde, det er,
Jeg ved egentlig ikke, om AI altid er mere effektivt at bruge for mange i forhold til at gøre det manuelt, fordi der bruger så lang tid på at sætte noget op, som de kun kan bruge en gang. Og så næste gang de får en lignende opgave, så ved de ikke, hvordan de kan meget nemt rykke det over, eller hvordan de kommer til den proces igen på en nem måde. Ikke? Så mit svar er, at det kommer til at være alfa og omega. Jeg får bare lige lyst til et opfølgende spørgsmål, fordi hvordan har AI, på hvilken måde har AI sådan supercharget dit arbejdsliv, hvis bare tager udgangspunkt i dit eget? Hvis det har. Altså, alt analysearbejde, alt udførende arbejde. Kan du prøve, hvad gør du med i forhold til analysearbejdet, i forhold til før? Ja. Alt, der hedder mavefornemmelse, hvorfor noget er godt, den er ligesom fjernet. Okay. Altså sådan, hvorfor er det, den her side rangerer bedre? Så det er sådan, jamen, du har nogle forskellige datapunkter. Det kan være, hvor mange antal links, der går til siden. Det kan være, hvor meget i dybden de går inden for et emne. Det kan være, hvor mange antal ord, alt det her. I stedet for, at jeg skal ind manuelt hver gang og trække listerne, så kan jeg med API og bare sætte op en gang, og så kan jeg bare smide en URL ind, og så får jeg det samme, altså så får jeg analysen ud hver gang, ikke? Og jeg ved, hvordan den ser ud på samme måde. Så for eksempel, vi har brugt det på nogle kunder, hvor at de vil godt op på, lad os sige, en eller anden søgeterm. Det kan være lånepenge. Ja. Og så smider vi, jamen dem, der ligger og rangerer på lånepenge lige nu, så går den ind og crawler, så laver søgning på Google, crawler de 10 første sider, så nedbryder den det i sådan noget semantisk analyse og hvad det hedder engram analyse og sådan noget, og så får vi egentlig meget hurtigt den datasamling på, hvad for nogle emner taler de her sider om, og så kan vi jo hjælp af AI meget hurtigt sige, hvad er dybden på det her indhold, hvad for nogle ord bruger de, hvad for nogle relaterede søgeord bruger de, hvad for nogle attributter, og hvad linker de ud til, og på den måde, så kan vi meget hurtigt gengive en tekst, altså vi kan nærmest lave sådan en kongens efterfølger på 30 sekunder, og så kan vi tage deres eget braintext, eller deres egen USP'er, som igennem en anden AI, vi har trænet, smide det ind i og sige, nu skal du svare på de samme behov, som de her 10 sider gør, men du skal bare gøre det med vores information, altså kundens information. Og så på den side, så har vi egentlig en fuldt optimeret side, ud fra et bruger, altså hvilket behov vi skal besvare på, som Google vægter højst, det har vi på 10 minutter, og så kan vi sende den til kunden, og så kan de tilføje det, de godt vil. Okay, og jeg formoder, at det nu siger jeg bare noget lidt kægt, det er en uges arbejde på 10 minutter, hårdt sagt. 3 dage måske. Jamen det for en side er det nok en dags arbejde. En dags arbejde, okay. Ja. Altså med tekstforfatning og alt sådan noget der. Ja, det er også vildt. Jeg tænker, Niklas, i forhold til dig som arbejdsgiver, også både som arbejdsgiver i forhold til personer, er der et eller andet her, man skal være opmærksom på, når man skal rekruttere i fremtiden? Og har du gjort nogle overvejelser omkring, for jeg tænker i webudvikling, jeg har da set de forskellige AI-modeller bygge hjemmesider, kode spil på 2 sekunder. Hvad stiller man op med sådan en hele udviklingscrew derude? Skal du have færre? Eller skal du have AI? Altså er du både kode- og AI-specialist i fremtiden? Mange spørgsmål, ved jeg godt. Ja. Jeg tror, det vigtigste at sige, det er, at vi som udviklers rejse, var vi jo heldige, at det startede faktisk lidt før for os. Fordi da ChatGPT kom ud, og alle var sådan, wow, hvad er det her? Jeg kan skrive et eller andet. Hvad farve er et jordbær? Det er rødt. Wow, sindssygt. I det samme, at det sker, der laver det, der hedder GitHub, de laver jo, smider det her ind i vores, det der hedder idéer, det hvor vi koder. Så der gik jo ikke lang tid, hvor det er, at mange de sad og skrev de her spørgsmål i en ChatGPT, og vi som udviklere, vi havde det allerede som værktøj. Nu kunne vi, når vi skrev en linje kode, så gættede den, hvad er det næste kode, du skal skrive. Så det vil sige, vi har jo faktisk været på bølgen, så at sige, i over 1,5 år nu. Så det er blevet en del af vores arbejdsflow. Det er en del af vores hverdag. Og det bliver jo... jeg tror, at det er urealistisk at sige, jamen, at udvikler ikke bruger det. Jeg tror mere, du er der. I hvert fald i en eller anden grad. Fordi dem, der sidder, eller alle udviklere den dag i dag, men så har de ChatGPT åben, eller Claude, og så har de der, hvor de sidder og skriver deres kode. Og hvis der er en, der kommer ind og siger, jamen, det gør jeg ikke, så er det det samme som din tømmer, han kommer ind og siger, jeg bruger stadig kun min hammer.
Okay. Har du prøvet boremaskinen? Ja. Det går lidt hurtigere. Ja. Fordi det spreder sig rigtig, rigtig hurtigt. Ja. Jeg har et follow-up-spørgsmål. Ja. Sådan som udføreren i en marketingafdeling, vi leder altid efter, hvordan sådan hoppe over, hvor gader er lavest. Og så kunne lave en app, for eksempel. Det var tidligere noget, som har været meget usandsynligt for os nogensinde at lave, fordi vi skulle hyre en udvikler. Vi havde en god idé, skulle vi hyre en udvikler. Det koster mange penge. Hvor nu, der kan vi ligesom gå på markedet med sådan nogle få prompts. Hvad med sådan noget i forhold til, nu ser du der med, at den kan gætte næste ord. Hvad med i forhold til sådan at prompte sig til 40% eller 50% af et færdigt produkt? Du kan prompte dig til 100%. Okay. Ja. Og det er jo også, det er sådan lige, lyder lidt sjovt at sige, men skud ud til Twitter. Hvis man gerne vil se alt, hvad der sker altså med et udviklersperspektiv, hvad man kan inden for produktudvikling, så hop ind på Twitter, fordi nu ved jeg, at Claude har lige lanceret noget, der hedder, jeg mener, det hedder MCP, hvor du kan connecte det ind i GitHub. Og så smider den selv det op, alt det du laver. Du skriver, lav en app, som kan sådan og sådan og sådan. Så er der noget, der hedder Lovable. Jamen, de laver selv alt det visuelle til dig. Og så kan du smide det op i noget andet, tror jeg siger til jer. Så laver den autentificering over i Google, alt det her. Og du sidder bare og skriver på dansk eller på engelsk. Så man kan godt komme 100%. Det helt store spørgsmål er, ved du, hvordan du er kommet 100%? Og ved du, om der er noget farligt i det her, når vi smider det ud? Fordi hvad vil man gerne med det produkt, man laver? Man vil måske tage betaling for det. Hvis du tager betaling for noget, så begynder du at trække folks penge. Så der skal man lige overveje, hvad man gør. Til det der med apps, der var jeg inde og et oplæg med Microsoft. Shell, sidste år bygger de 500 apps. Fordi de bruger dem internt. Så hver gang de har en udfordring eller noget, det er en kæmpe stor organisation, hver gang de har noget komplekst, så bygger de en app til det. Det er meget hurtigt. Ja. Så de har en app, der måske lever i 2 dage. Ned igen, så kører det bare. Jamen, det er fuldstændig sindssygt. Det kan jeg også godt se for mig selv. Ja. Altså sådan en sidste case, sådan noget, en virksomhed, hvor at de på 5 forskellige lande, skulle vi finde ud af, bare for nogle ord er relevante for dem at lave content omkring. Det endte over, jeg tror det var 700.000 server, vi skulle filtrere ned, hvor meget af det var jo ikke relevant. Og det var jo også det var et app-script, som med en prompt indeni, som laver et AI-kald, som løser, altså starter med at gå igennem listen, at det her er relevant ud fra de her parametre. Jamen er det relevant? Ja. Og så kan vi derefter begynde at bryde det ned i kategorier og alt sådan noget der. Og i stedet for at det har taget, det ved jeg ikke, 3 ugers arbejde tidligere manuelt, så bliver det gjort på 30 sekunder nu. Men du siger jo det helt rigtigt i forhold til, vi ved jo ikke, hvornår den er færdig. Det vil sige, problemet er jo, at viden forsvinder. Det er jo ligesom med vores børn, ikke? Altså jeg tænker da, jeg er da glad for, da vi læste på universitetet sammen, Peter, at der ikke var ChatGPT. Altså jeg tænker da, min dovenhed, den har der gjort. Hold da op, der var mange af de opgaver, der blev skrevet en ord. Altså, er du hvem så? Altså, jeg har da ikke nogensinde lært noget som helst. Altså, det var 45 sekunder per fag. Altså, og jeg tænker da nogle gange, når jeg ser mine børn i skolen og sådan noget, ikke, at de der allerede nu, ikke, at de lærer jo ikke at forstå det der bagved. Og det vil sige, hvis vi ikke, vores menneskelige kompetencer bliver udfordret af det her, fordi lige pludselig så kan sådan en som mig, som ikke ved en skid om kode, sætte mig ned og skrive, jeg vil gerne have en app, den skal gøre sådan. Og jeg skriver det bare. Jeg skal ikke engang bruge nogen kodesprog, jeg skal ikke engang bruge noget det tror jeg ikke. Der er et eller andet der, hvor jeg tænker, det bliver et tab af viden, som kommer til at, der kommer et modsvar på en eller anden måde. Jeg ved ikke, ja, den synes jeg også er så interessant, den der, fordi jeg har den også, jeg tror, hvis man ender og rigtig godt kan lide at automatisere, så er det fordi, der ligger et eller andet i din profil som person, hvor du godt kan lide at springe over, hvor gader er lavest. Altså, det er dumt at lave repetitive opgaver. Ja. Og den falder jeg meget ind under. Og det var det samme, jeg var også den type, dengang i skolen, jeg ved ikke, om I kender til Studienet, hvor man uploadede sine opgaver og tjente point, og så kunne du hente andre opgaver ned. Og jeg må sige, jeg har engang afleveret en opgave omkring sådan, jeg kan det var geografi, hvor jeg bare hentede ned og læste igennem, og så var det en, der havde uploadet noget om pastastormen, som og spaghetti-monsteret og alt sådan noget der. Og det kostede mig jo sådan en god 2 uger stuerrest, ikke? Og jeg tænkte, hvis man havde adgang til ChatGPT den gang. Det er sindssygt. Altså, jeg ville jo ikke have åbnet en bog på noget tidspunkt. Altså, nogle af årene havde jeg haft åbnet en bog, så hvordan fanden gør man det i dag som skolelærer? Ja. Altså, man kan sige, uddannelsesområdet, det må være toppresset. Ja. Nu er jeg jo selv lige, inden jeg landede ved Morningsøen, var jeg ude ved Tikkenskolen. Jeg kan jo se, når jeg nogle gange snakker med dem, det er jo sådan noget, der er på alle lærerværelser, at det er sådan didaktiske kurser og sådan noget, hvordan lærer vi unge og sådan noget. Det er jo et kæmpe mindfuck, det der, fordi hvordan sikrer du, at du får AI med, så du ikke virker som sådan en dinosaurværksted,
Og hvordan sikrer du, at det ikke bliver sådan en dogenskabens højborg, ikke? Ja. Den er virkelig grim. Og Niels, jeg spiller den over til dig, fordi du er sådan en repræsentant for selvfølgelig KMD, men også lidt samfundet her, fordi du er det fordi, jeg er ældst, eller hvad? Ja, du er ældst. Du er ældst. Nej, det er fordi, du har jo... Det, I laver, er jo netop sådan lidt samfundskritisk, og sådan, og du ved... Ja, du sagde før, der er 3.000, der sidder og nørkler rundt ned i der nørkler rundt ned i noget sagsbehandlingssystem alene i Odense Kommune. Altså, det er ikke fordi AI det kommer, og det er landet, og det bliver bare vildere, tror jeg. Jeg kan huske ude på Tikkenskolen, nu bliver det et langt spørgsmål. Der fik vi nogle personaler til at træne noget, RPA. Og jeg sådan tænkte sådan lidt, de der sekretærer, de er godt klar over, hvad de sidder og laver. Du ved, de gik jo fra 5 til 4, sjovt nok, lige bagefter. Fordi der var nogle elever, der skulle matches med noget CPR-nummer, du ved, det var der en, der gjorde manuelt. Og gennem at træne den her RPA, så var der lige pludselig ikke brug for Lone, eller hvad hun nu hed. Og hun var gammel, og så gik hun på pension. Men der kom ikke en ny for hende. Er det ikke bare sådan, det bliver lige om lidt? I rigtig, rigtig stor skala. Altså jeg vil sige, kommunerne for eksempel, nu staten er det endnu værre, men kommunerne har jo de senere år, der er jo ikke kommet flere skolelærer, der er ikke kommet flere sygeplejersker, der er kommet flere digitaliseringskonsulenter, der er kommet flere akademikere. Ja. Så det er bare vokset. Og der håber jeg faktisk, det er her, hvor AI faktisk kan hjælpe til, at vi kommer lidt væk fra det, og så har flere sådan for at bruge terminologi, varme hænder, altså basically det, der gør. Og man vil jo lukke jobcentrene, for at give et eksempel. Det har de jo ved at melde ud jo. Jobcentrene skal lukke. Ja. Hvad skal der så komme i stedet for? Der skal nok være et eller andet, fordi vi skal nok have lidt styr på, hvis du skal have din dagpenge, hvem skal gøre det og sådan noget. Jeg tænker ikke, det bare bliver sådan lagt helt ud i sådan tag selvbord. Men vi sidder jo i øjeblikket, der ved vi, at i 2026, der skal findes 3 milliarder besparelser ude i kommunerne. Og det er det på administrative ender. Og især for inden for, beskæftigelsesområdet, jamen, der kommer det til at være dem. Og vi sidder jo netop også, vi sidder jo og snakker med mennesker, hvor vi godt siger, er de godt klar over det, vi sidder og gør nu? Det er jo, det er det, du plejer at gøre. Fordi det har været mange år i den kommune, at man har kunne være dygtig ved at kunne loven, eller være dygtig ved at have styr på sit system. Mere imod dygtig med borgerne. Og det er en af de ting, jeg håber, der kommer til at ske, det er, nu vender vi tilbage til, at du faktisk bliver belønnet til, hvor god er du til at mødes med borgeren. Og at fokuset bliver den fysiske interaktion. Så kan det godt være, der skal ske alt muligt selvbetjening, fordi det opbygger man jo nu. Sådan en kæmpe selvbetjening. Hvis du for eksempel bliver arbejdsløs, eller hvis du skal søge et hjælpemiddel, eller alle de her ansøgningsprocesser, som vi alle sammen sidder, jamen det bliver automatiseret til et vist punkt, men når borgeren er udfordret, det er vi jo alle sammen i vores liv. Jeg kan gå ned med stress i morgen. Jamen, så er det jo et menneske, du skal møde. Og der skal vi jo sørge så for, at der er tid til det, og der er ikke tid til i systemet. Så vi har sådan et meget sådan fluffy flow ned fra administration til interaktion, men det er jo faktisk et forsøg på at fjerne tid i vores systemer. Nu er det også bare meget derude at sælge, ikke? Men basically, så skal vi jo, de skal bruge mindre tid på lov, mindre tid på det her, og der er heller ikke ressourcer. Altså, der er jo ikke mennesker nok, altså vi kommer jo til at mangle ressourcer, altså der er jo ikke folk nok til at passe os, når vi bliver gamle, Peter. Nej, det er noget lort. Alle vores livsstilssygdomme og vores skræmme. Ja, det er skidt. Ja. Jeg har et lille spørgsmål. Nu er den kære Elon Musk, han har jo været ind over i USA med en agenda omkring at gå ind og kigge på alle de her systemer og sådan noget, de har. Og rygterne går jo på, at han sådan vil skære ind til benet. Og han plejer jo at mene det, når han siger det. Jeg ved godt, det er et svært spørgsmål, men er det noget, man sådan kommer til at holde et øje med, hvad de foretager sig derovre, eller hvad? Jeg tror, det som USA, altså vi har jo kigget meget ind i, vi har jo også vi skal til udlandet med nogle af vores produkter, de her welfæresprodukter. Ja. Og noget af det, man kigger rigtig meget mod, det er jo hvad er myndighedsopgaven, og hvad er det udførende? Fordi noget af det, han vil gøre, det er jo netop myndighedsdelen. Det er den, han vil skære væk jo. Ja. Det skal lægges ud, det skal være private aktører. Den tror jeg kommer til at ske rigtig meget i Danmark. Jeg tror faktisk, at vi kommer til at have flere private aktører, og de vil jo bruge AI rigtig meget. Ja. Fordi det vil jo være ud fra altså det er jo ligesom det er jo kommercielt, det vil være drevet for den agenda. Så det tror jeg faktisk, det er vi ret overbevist om, at det er den måde, det kommer til at ske. Okay. Så enig, det er faktisk meget godt set, at jeg tror noget af det, han sådan efficient minister, er det ikke det? Ja, jo, lige præcis. Jeg tror så det første det var jo lige at skære al public service væk. Det kan man jo også have agenda om. Den er stor. Ja, okay. Ja, så det tror jeg helt sikkert, der kommer til at ske. Og private aktører kommer til at fylde rigtig meget af det her. Ja. Og de kommer til at bruge AI. Det synes jeg faktisk
synes, det er utroligt spændende at se på det på den måde, med at sige, jamen, hvad sker der med det private? Fordi det private kan jo lige pludselig bevæge sig hurtigere. Så vildt spændende at sådan se, hvad søren kommer det til at betyde? Fordi er det så kunstig intelligens eller AI, der har været med til at starte en bølge, hvor nogen faktisk kan tyvstarte lidt, fordi de må nogle ting meget hurtigere. Ja. Men det er også skræmmende, ikke? Fordi hvem holder, altså, så i stedet for at man skal kontrollere en instans, skal man til at kontrollere måske 200 spillere, der lige pludselig foretager samme instans, som bruger AI. Ja. Og som du selv med brugeroplysninger og alt sådan noget der, og springer over, så er det jo lige pludselig omkostninger, som ligesom er hovedformålet at sænke, ikke? Ja. Så hvordan holder man lige øje med det? Og det er der, hvor vi lynhurtigt rammer ind i de der meget etiske dilemmaer om, hvornår skal vi fjerne et barn fra nogle forældre, for eksempel. Altså fordi de projekter har man har kørt sådan nogle af de her signaturprojekter i KL faktisk, hvor man har lavet de der AI, og hvor man har kørt de her processer. Og det der jo altid begyndt, det bliver profilering. Så vi trykker på knappen, og så går vi ned og siger, jamen Peter, så sælger vi også dine sundhedsoplysninger. Det er jo noget, jeg tror, der kommer til. Det er jo hele sundhedsdata. Det bliver jo meget, meget værdifuldt. Så forsikringsselskaberne, de vil jo rigtig gerne, altså vi har også haft med med forsikringsselskaber, de vil jo elske at få alle vores data. Hvis de kunne suge alt ud af vores systemer, så kunne de jo lynhurtigt sige, din forsikring skal koste det her, hvis du tager dig 5 kilo, så kan du få det til det her. Og noget af det vil komme. Jeg tror, vi kommer ud i en verden, hvor vi har en Fitbit på, og hvor vi så bliver målt, og så hver gang du kværner en Zero, så kan du så stige taksten lidt. Men det er jo, altså fordi man netop også vil måle dem, der ryger, og dem, der ikke gør på det. Og det er crazy. Det vil ske i USA, i hvert fald næste 4 år, og det, der sker i USA, har jo en tendens. Ja. Det kommer, ja. Niels, jeg bliver lige over dig, fordi det hele KMD's take på det her, det må have været vildt, og det har været vildt for os her. Jeg tænker, det har både været vildt for SEO-Matti, for udvikler Niklas, og for sådan marketeer, kommunikationspeter, Peter Brix, men Niels i KMD, det må have været det må have været og er en kæmpe revolution, det der for jer også. Det er det. Altså udover hvad vi kan udvikle, fordi vi laver jo software til forholdsvis få brugere, kan man følge mig. Der er jo kun de kommuner, der er kun den, altså vi kan ikke sælge det til udlandet, så når vi laver noget, så kan vi ikke lige runde noget for komponent. Vi skal lave det selv, helt selv. Så det gør, at vi kan udvikle hurtigere, men hele det her dilemma, det fylder enormt meget. Ja. Og vi har nogle kunder, der bare ikke vil det, men det kan det. Og vi skal være med, fordi hvis vi ikke holder os assure, jamen lige pludselig så kommer der nogen ind fra højre, der også kan bygge de her forholdsvise sådan, altså, hvad kan man sige, danske produkter. Ja. Altså lige pludselig, så kan I jo sætte jer ned og sige, så kan du sige, prøv at det der system, det der er med penge i, det vil jeg også gerne gøre, eller den der app, altså vi har jo kunne prissætte noget relativt højt, og hvis vi skal blive ved med at kunne gøre det, så er det fordi, vi skal sørge for sikkerhed. Vi skal kunne sørge for at være dem, de helt ikke er imod. Og KMD har jo den historie, vi har, så det vil vi jo også gerne være. Vi vil jo gerne være der, hvor det er kedeligt og tungt, hvor det er kritisk, hvor det er komplekst, hvor sådan nogen som firmaer, som jeg løber lidt hovedet mod muren og tænker, okay, der er den der lovgivning, og så skal jeg også det, og så skal jeg også DPO'en og GDPR, og det har vi da slet ikke tid til. Så er det sådan nogen som os. Men vi er så også blevet meget partnerorienteret. Jeg stiller lige endnu et dumt spørgsmål, så I må selv lige byde ind, hvem der vil svare. Er der noget af den her risikostyring, er det fordi, at det er, kan man sige, selve modellerne, er det Microsoft-styret, eller har man også, vil I ligesom sige, at I har man sine egne danske modeller? Nu så jeg, at man fik sin egen supercomputer i, hvor var det sted over på Sjælland, man fik installeret den. Ja. Altså, forstår jeg, altså, kan man også på et tidspunkt blive sikker, fordi kan man sige, ligesom at man har noget, der hedder ChatGPT eller en Claude, så får man en, der hedder KMD.ai, eller hvad? Der er allerede et projekt faktisk i gang mellem forskellige firmaer, der er ved at bygge en dansk sprogmodel. Den er faktisk ved at blive bygget nu. Altså som udelukkende er adskilt fra Microsoft, så det er at bygge en helt dansk sprogmodel. Men der er jo rigtig mange interesser i det. Ja. Og Microsoft er jo sjovt nok også meget interesseret i at blive en del af det, fordi de synes jo ikke, man skal gå den vej. Nej. Og det der er jo fakta, det er, i det offentlige, der er Microsoft fuldstændig styrende for alt. Altså fordi Office 365 ligger dybt embedded, alle vores produkter, de er teamsorienterede, alt hvad vi bygger er bare, altså kommunerne har bare lagt alle æggene i en kurve. Ja. Det har jeg også hørt fra kunder. Ja. Altså sådan flere gange, når man spørger, hvordan de arbejder med AI, så er det igennem Copilot eller noget af den stil. Ja. Og spørger man hvorfor, men det er bare for at vide, hvad vi skal gøre. Har det noget med GDPR at gøre? Det ved vi ikke, vi har bare fået at vide, det er den, vi skal bruge. Ja.
Jeg har jo altid sagt, lidt i en sjov vending, har jeg jo altid sagt, at Danmark er et Microsoft-land. Så den verificerer du lidt? Ja. Altså det er i hvert fald i kommune Danmark, og også statsligt er det. Ja. Der kommer et udbredt stort behov på at kunne have danske, altså vi har jo afviklet alle vores datacenter. På et tidspunkt havde kommet et kæmpe stort driftscenter af data. Det har vi afviklet, men nu kommer der jo et behov for igen at have det på dansk jord. Også kvæg Ukraine og sådan nogle ting. Så der kommer jo noget infrastrukturmæssigt i, at vi kan gøre det der. Men om man kan frigøre sig for de der, altså, og de er jo afhængige, nu har der jo lige været kæmpe prisstigninger på licenser. Både fra Microsoft og Oracle og sådan noget, ikke, til sygehusvæsenet, og så får de, og der er jo ikke, det er jo sådan lidt som, at du kommer ud og siger, jamen, de stiger med 20%, det vil vi ikke betale. Ja. Du vil ikke. Held og lykke. Der er ikke et alternativ. Det er ikke, det er sådan lidt en skummel verden. Ja. Noget jeg lige synes, at jeg var til et oplæg for et par uger siden, med en gut, der lige havde været til noget, der hedder .ai i Frankrig. Og hvis man ikke vidste det, så Frankrig er jo åbenbart, det er jo Europas Silicon Valley for kunstig intelligens. De har jo en digitaliserings- og AI-minister, der sørger for at have det her på agendaen. Og faktisk OpenAI's europæiske hovedkontor, det ligger også i Frankrig. Og det der blev sagt derovre, det var, at man begynder at se, at modellerne, som du snakkede om, Peter, at dem, der er i researchverdenen, dem du faktisk skal hente ned på din egen computer, de bliver bedre og bedre og bedre. Så vi begynder faktisk at se sprogmodeller, du kan hente ned på din egen PC, og vi kan have dem kørende her på vores, altså på dansk jord, på vores server. Og det går bare hurtigere. De udvikler sig hurtigere, fordi de bliver udviklet på universiteterne rundt i verden. Og det der så er, det er, at fordelen for universiteterne, det er, at de skal ikke sikkerhed. Alt det her skalering i forhold til computerkraft, det skal de ikke være med på. De skal bare sørge for at lave en bedre model. Det kan OpenAI ikke, det kan Google ikke, det kan de andre ikke, fordi de skal have sikkerheden med, det skal køre altid, evigt altid. Så de har jo 100 andre ting, de også skal holde øje med. Så det jeg tror, og det de sagde, det var, at tendenserne kommer til at være, det er, at vi ser flere og flere modeller, der faktisk bliver bedre, som vi kan have ned på vores egne computere. Okay. Så det er jo spændende i forhold til det her med at sige, hvor går det hen, og kan man løsrive sig på et tidspunkt? Har det ikke også noget at gøre, sådan, du ved, inden for mit område, det her med, at man træner mere og mere selv specifikke modeller i forhold til behov? Jo. Også for at gøre omkostningerne mindre? Jo. Er det ikke også derfor, det bliver bedre og bedre, tænker jeg? Jo. Du træner dem på mere specifik data. Ja. Så modellerne, folk har været bange for, at modellerne de bliver større og større, og bliver dyrere og dyrere at drive. Men det, der faktisk sker lige nu, det er, at de bliver mindre i forhold til mængden af data, de har. Og de bliver også bedre, fordi vi siger, at det er kun den her data, I skal kende noget til. Og så kan det være lige pludselig, at om 3 måneder, så er der kommet den vildeste SEO-model, som du bare har kørende på en server her i Train. Ja. Og det tror jeg, den der også der kommer. Det kan vi også se, når vi tester på vores nogle eksempler, vi har haft, når vi har kørt noget på vores AI-platform. Så noget ud, hvor hurtigt, altså så havde vi jo også forestillet os, at det skulle træne i lang tid. Vi havde også tænkt, jamen så skal den ligge og køre, og så om en måned, eller du ved sådan, jeg har ikke rigtig nogen sådan tidsforstemmelse, hvor lang tid tænkt tager med sådan noget, men der kunne vi jo se, at første gang vi spurgte, så det der kom ud, det var faktisk sådan, okay, det er ikke dumt. Ligesom at med Copilot, man er imponeret. På samme måde også, når man træner på de lokale modeller i det. Og så er der selvfølgelig altid det her omkring, det har du jo også sådan lagt op i, det her med bias, at du ved, kan den styre det og sådan nogle ting. Og der tror jeg tror, du har fuldstændig ret i, at universiteterne kommer til at skulle være, og det håber jeg jo også personligt, at det bliver drevet ud af nogle vidensdrevede mennesker, og ikke kommercielle interesser. Ja. Fordi vi kan sige, hvad vi ved om de her firmaer, jeg er jo selv en del af det, men Microsoft og de store, altså de er jo drevet af én ting. Altså Microsoft, det er consumption. Det er det eneste, der handler om for Microsoft. Det er consumption. Ja. Altså altid, når de er ude at give Office gratis væk og sådan noget, det er jo fint nok, det er fordi, så sidder de på infrastrukturen. Ja. Og der kunne det være fedt, hvis der lige pludselig kommer et alternativt, som man kan begynde at bruge, som du selv siger, hente ned lokalt og sådan noget. Og også at virksomheder, sådan mindre virksomheder, som jeg lige pludselig kan komme på markedet med noget. Fordi en ting, der er også udfordring i det her, det er jo, at lige nu er det jo enormt låst, det her offentlige IT-verden. Både på stat og kommune. Altså det er
Det er Netcompany, det er os og 2-3 andre store leverandører. That's it. Og det driver ikke en agil udvikling. Altså det gør det ikke. Altså der er ikke et marked. Der er ikke en firma, der går, lad os da gå ind i det her game her og rode med det her. Jeg har lige 200 millioner, jeg ikke ved, hvad jeg skal bruge. Det er der bare ikke. Men der kan jeg også, jeg vil sige et andet perspektiv for sådan det udførende sted, når det kommer til de her sådan mindre sprogmodeller og lokale sprogmodeller, det er også, at vi generelt, når man laver et udførende arbejde, så er det jo hudet op med den sidste for Claude eller den sidste for OpenAI. Og problemet er, når de så opdaterer deres. At hvis du har lavet et framework, der kører på den sidste nye version, og de så opdaterer den, at så kan du reelt set skulle gå tilbage og backtrack og lave alt om, fordi at du ikke får samme resultat ud, som du gjorde, dengang du lavede det. Det styrer vi faktisk. Det har vi løst det er ikke med platformen. Fordi vi netop kan styre versionerne selv. Jamen det er netop... Vi kan holde dem selv, og det tror jeg også. Jeg tror også, at firmaer kommer til, altså alle kommuner kommer til at have deres egen platform. Ja. Jeg tror også, at I kommer også til at have jeres egen AI-platform på et tidspunkt med jeres egen service. Netop, så I tænker, den passer lige til os. Det er jeres unikke selling point, fordi I har en platform. Nu snakker vi lidt om det med, at vi alle sammen spiller. Så tror jeg, det kommer til at være sådan. Og virksomheder kommer til, mindre virksomheder kommer til at have deres egen. Men det tror jeg, altså der tror jeg allerede, man er bevæget sig hen, hvis man for eksempel sidder i marketingsverdenen med, at du har nogle modeller, du har sådan 7 shots på, og så du ligesom hovedsageligt bruger dem, og så venter du egentlig til. Også fordi, hvis du kigger på udviklingen af de sådan, sidste modeller, hvad kvalitetsscoren egentlig har været, så de ikke har været voldsomt stigende de seneste par gange. Så det her med, så er det faktisk bedre at gå ned og træne den på sådan specifik data, frem for at gå med den der brede, store model hver gang. Det er i hvert fald også det, vi gør nu. Cool. Jamen, jeg er glad for at snakke den går, og det er virkelig spændende. Altså, det er virkelig spændende område. Vi skal prøve lige at også at vende. Hvad kommer det her til at betyde for kunderne? Niklas, hvad tænker du? Altså, en kunde i Morning Train om 2 år vil vel også få en AI-leverance. Det kan være, som Niels siger, det er ligefrem vores egen model, vi laver det på, men jeg kan også spørge på en anden måde. Vil man opleve, at tingene bliver billigere? Eller bliver tingene bedre? Eller bliver de leveret hurtigere? Eller mere kreativt? Eller kan flere ting lade sig gøre? Eller hvilke perspektiver kigger du ind i som chef i et udviklingshus? Ja. Det første spørgsmål, der er spændende at svare på, det er det der med, om det hele bliver, eller om det bliver billigere. Det jeg tror, der kommer til at ske, det er, at vi alle sammen kommer igen til at være lige hurtige. Så markedet skal nok korrigere efter, hvad det billigste er. Fordi dem, der slet ikke bruger kunstig intelligens, de rører bare ud af, de rører bare ud af spillet. Ja. Så jeg tror, at nogle services og nogle produkter vil blive billigere. Men det er kun fedt for os. Fordi hvad får vi mere tid til? Vi får mere tid til at bruge vores hjerner, fordi der, hvor vi typisk kommer til at bruge kunstig intelligens, jamen det er ved det nemme arbejde, og så får vi en sparringspartner på noget af det svære arbejde. Så overordnet set tror jeg, at vi får nogle meget stærkere samarbejder med vores kunder. Og hvorfor tror jeg det? Jamen det gør jeg egentlig, fordi at vores kunder også begynder at bruge kunstig intelligens. Hvad betyder det? Jamen de får en større forståelse for vores samarbejde, for det vi laver. Så når Matti lige skriver, jeg har lavet den her søgeordsanalyse over alle de her søgeord, der ligger den her volumen ABC, jamen, så kan det være de sådan, hvad betyder det? Så smider de en ChatGPT, og så forstår de det. Det kan også være, at Mathias Munk, han siger, at jeg har fikset jeres API, så nu kommer alle data igen, som det skal, og der sidder en på den anden side, som klør sig i håret, smider det den og får en forståelse. Så jeg tror faktisk, vi får nogle stærkere samarbejder af det, hvis man skal se lidt mere holistisk på det. Hvad med over i KMD-verdenen? Slipper kommunerne billigere i fremtiden, Niels? Ja, og nu skal jeg passe på, hvad ja, det skal du. Jo, det gør de på nogle ting. Jo, det vil de jo helt sikkert gøre. Altså, vi vil jo være færre folk, og det er vi jo allerede. Altså, vi er jo 500 mand mindre, end vi var for 5 år siden. Okay. Og det er der en grund til. Og det er, fordi netop det bliver billigere og nemmere at lave. Altså, jeg kan huske, at vi engang lavede en app. Den kostede 125 millioner at lave til sundhedsområdet, og den virkede ikke rigtigt. Det kommer vi jo ikke til at gøre i fremtiden. så nej, der kommer netop til at ske, det bliver billigere. Og jeg tror faktisk også, at uden at skulle kende jeres branche så godt, men vi bliver alle sammen mere IT-leverandører af det. Ja. Altså, det bliver man, fordi det der andet aspekt, det bliver noget andet, fordi IT kommer bare til at være sådan en kerneting i snakken på det.
Okay. Så jo, jeg synes også, det skal blive billigere. Ja. Jeg vil godt tage den over til sådan kvaliteten. Ja. Specielt inden, altså, men inden for SEO for eksempel. Som person kan du kun, hvis man retaine så meget data. Det en AI, det problem har en AI ikke. Så det her med, hvis jeg normalt skal sidde og kigge på, jamen sammenhæng mellem for eksempel linkprofiler, hvad for nogle produkter har de i produktkataloget, hvad for nogle ord bruger altså konkurrenterne, titler, mediebeskrivelser, alt data, der er struktureret data på en side. Så hvis jeg skal sidde og gøre det manuelt, så enten tager det meget, meget lang tid, eller der rører noget ned mellem 2 stole. Det kan jeg sætte en proces op, så AI, at det bliver det samme hver gang, og bliver optimeret 100% korrekt hver gang. Så kvaliteten bliver også bedre. Altså sådan en ting er, at det bliver billigere, det er kortere tid at gøre, men der går også mindre sådan spildt arbejde. Mm. Jeg sidder og tænker på, med dit arbejde, som på nogle områder minder lidt om mit eget, hvad jeg har arbejdet med. Sådan, man har lavet noget for nogen, man har skrevet en tekst, eller man har crunchet et eller andet problem for nogen. Jeg ved ikke, om jeg kan formulere det ordentligt, men kan man sige, ser du dig selv som, i fremtiden som SEO-ekspert eller AI-ekspert? Fordi det menneskelige touch, det er vel matche i fremtiden, men skal man udvikle sig til at blive en god prompter, eller skal det være den verdensklasse prompt og viden om AI'en tilsat et menneskeligt touch? Altså forstår du, hvad jeg mener med det? Der vil jeg godt adskille 2 ting. At det mit arbejde handler om søgemaskiner, altså sådan at sænke prisen ved information retrieval. Så det er altid overoptimeret, det er korrekt. Der er ikke meget branding ind over det. Så det kommer meget an på, hvad det er, du skal sige med for eksempel en tekst. Fordi jeg sidder, altså, hvis jeg beder AI om at skrive en bog om 3 dværge, der skal op og smide en ring i en vulkan, så bliver det nok ikke lige så interessant som Tolkiens samlede værker. Nej. Så det er det her med, hvad skal teksten bruges til? Hvem henvender du sig til? Så der er stor forskel på branding-tekst og sådan noget SEO-tekst. Og hele mit arbejde er information retrieval og SEO. Og det er også det, som alle mine processer er, og alt det AI, sådan jeg har sat op med agents og sådan noget, det handler om at effektivisere det. Sådan så, at hvis vi får en kunde, at jeg ikke skal sidde og kigge på deres samlede produktkatalog, og så skal jeg til at bryde ned, jamen, de sælger for eksempel senge. Jamen, man søger efter senge på de her metoder i de her størrelser, og så skal jeg kigge, om har de her størrelser? Jamen, det har de, okay, men har de 10 af dem, for ellers skal landingssiden ikke eksistere. Det kan jeg nu gøre med AI, og så kan jeg mappe, hvad for nogle behov, de kan svare på ingen tid. Hvor tidligere havde det taget en måneds arbejde. Altså sådan, hvis det er en stor side, ikke? Og det er vel også tilbage til den klassiske inden for AI, det er vel også noget af det lidt kedelige arbejde, du så slipper for. Helt 100. Ja. Altså, det skal AI. Altså, inden for markedsføring, eller specielt SEO, der er det kedelige arbejde, der skal forsvinde. Og det er også derfor, at dem, der bliver tilbage, eller ikke bliver tilbage, det er hårdt at sige, men sådan som jeg ser SEO-profilen i fremtiden, så er det mere analytisk, end det er udførende. Og det er vel nærmest også det, som det gjorde mig lidt glad, da du sagde det, Niels, det der med, at man i kommuneverdenen ender med at have varme hænder i fokus, fordi det kan jo, altså, du siger det bare som det er, det kan godt lyde som bullshit, men det behøver det faktisk overhovedet ikke at være jo. Altså det, som du siger, altså en eller anden sagsbehandling går hertil, og så sidder der faktisk en og kigger dig i øjnene, som stressramt, eller som en, der har problemer med at ramme det offentlige. Det er jo faktisk ikke nogen utopisk vision at sige, men så sidder der faktisk en, der kan kigge folk i øjnene og svare. Der er jo rigtig meget omkring det her med at gå ind i, altså hele det her selvbetjeningsunivers, når du skal søge om dagpenge, eller du skal et eller andet nede i kommunen. Kommunerne er jo også nærmest blevet lukket. Så der vil jo helt sikkert ske bare det at sætte en ChatGPT på en hjemmeside, så du kan spørge den, som rent faktisk kan finde rundt i det univers, kommer jo til at gøre det nemmere. Så hele den der infrastruktur med e-boks, alt det vi har i Danmark, som vi jo faktisk er gode til, altså det virker måske ikke sådan, men i Danmark er vi faktisk ret langt i forhold til offentlig selvbetjening og digitalisering med NemID. Og det er jo faktisk, fordi det i gamle dage opfandt personnummer way back for før siden, at det vi langt med, det kommer der bare til at være bedre. Og det, så er det jo netop, så må vi jo virkelig, virkelig håbe, at netop at som jeg siger til mine børn, jamen du skal jo ikke læse dig til akademiker, du skal jo enten kunne noget med borgere, eller skal du jo kunne noget og bygge noget. Altså, det tror jeg kommer til at gøre. Det er jeg personligt glad for. Så har vi hele lov, altså hele det juridiske spor, altså jeg tror jo, hvis advokatbranchen kigger jo på det her, kan de blive ved med at tage 5.000 kroner i timen for at tolke en lovteksten, og ChatGPT kan gøre det bedre. Ja.
De skal nok finde en måde at gøre det på, men jeg tror, at det kommer også til at gøre det, ikke? Og så har du jo også selv, altså Netcompany kører et projekt omkring den her wallet, at de vil jo gerne have, at vi alle sammen bare har en krypto-wallet med alle vores data på. Så hver gang du tjekker ind i det offentlige, eller som privat, så tjekker du ind med det hele. Så har du bare læser den, og så ligger alt, det ligger din historik, dine børn, hvor dine børn har fået karakter, alt ligger på den her wallet, og den kan du sådan set tjekke ind med, afhængig af, hvor du er. Okay. Så du får masser af private aktører. Det er jo en company. Overvågningssamfund. Ja, overvågningssamfund, ja. Nej, men både over, fordi hvis du har alle data liggende på din personlige wallet, og det er krypto, så, ja, det er rigtigt. så ligger det jo i sikkert. Så kan du jo sige, så har du jo dine egne data, og det er kun dig, der gør det, så kan du sådan set bare indlæse dem. Sådan, så kan du bare lige tjekke ind, når du møder ind. Bak, jeg har tolket, så gør vi det. Men jo, og det er Netcompany gerne vil, de vil gerne have en svenske model, fordi de vil gerne sælge e-boks til private. Så der ligger lige noget bag ved den også. Okay. Ja, der har jo altid nogle penge. Der er altid, det har noget, der er gratis her livet. Men jeg får lyst til, også bare for at runde vores gode snak af, her der snart gået en lille time, det er, jeg fandt lige en krog, det jeg gerne vil slutte på, nu kan I begynde at sætte gryden over på komfuret, så jeg lige får overvejet fremtiden. Altså, hvad er jeres vildeste fremtidsvisioner? Det, der lige fik mig til at fange, som du siger, du rådgiver dine børn. Nu skal du ikke være studievejledning, det her for åben mikrofon til dine unger, Niels, men kan du ikke... kan du ikke sige... Jamen, prøv lige at udvide den. Hvorfor siger du sådan til dine børn? Ja, for jeg tror, at det at kunne læse og skrive og stave, har jeg svært ved at se at være en kompetence, der er nødvendigt. Altså, og basically også at kunne regne. Ja. Jeg vil rigtig gerne have, de lærer det. Fordi at, så kan de forstå eventuelt. Altså, jeg tror, det bliver super vigtigt, at hvis du ikke har en kritisk sans over for det, der kommer... Altså, evnen til at analysere og være kritisk, den bliver alfa og omega. Men det håndværksmæssige, altså hvis jeg kunne, så satte jeg altså også mine børn på en skole, hvor der ikke var en computer. Altså, det vil jeg alle indsøge, fordi at jeg tror, at det er bagsiden af det. Ja. Så jeg tror, dem, der kan noget andet, end at sidde og slå op i ChatGPT. Ja. Den bliver der en særlig plads til. Det bliver der en særlig plads til, og det er ekstremt stort behov. Og så bliver der en stor med, altså, en sidste ting, Bill Gates sagde for 10 år siden, man skulle indføre borgerløn. Jeg tror, det er jo ikke, fordi man ikke har set et eller andet ud i fremtiden om, at vi kommer jo til at have et samfund, hvor der jo ikke er brug for os alle sammen. Altså, så er der de dårlige typer, de skal bare sidde og game den hele dagen, og så... det er også fedt af dig. Jeg ved det. Det lyder udmærket. Ja. Ej, men jeg tror, det bliver det at kunne noget andet. Ja. Tror jeg. Ja. Fedt. Jamen, Niklas, hvad siger du? Hvad kommer du til at sige til dine børn? Ej, det behøver du ikke, men hvad er din fremtidsvision for det her? Du må gerne gå ren sci-fi på den, hvis det er det. Ja, nu skal vi op og flyve. Ja. Jeg synes, der er en spændende ting lige, for det Nielsen siger. For jeg kan huske, jeg var ude og holde et oplæg omkring kunstig intelligens for danske gymnasielærer. Og de sad jo alle sammen med store øjne omkring brugen af det her, fordi eleverne, de brugte det jo. Og så var jeg sådan, ja, bruger I det også? Og så kiggede de sådan lidt på hinanden, og sad de og nikkede. Helt sikkert. Det gjorde de jo alle sammen. Så jeg tror, vi skal se, fremtiden er, at det her, det er et værktøj. Det er ligesom, da lommeregneren kom, der er sådan en gammel avisartikel omkring matematiklæreren, der siger, nej, nu lommeregneren er kommet, den skal forbydes. Hvad er det her? Folk kan jo ikke regne mere. Jeg tror, det er det samme med det her, at vi skal se ind i en fremtid, hvor det bliver en del af vores dagligdag. Lige nu, der snakker vi meget professionelt i forhold til, hvordan vi kan bruge det i vores arbejdsliv. Jeg tror, vi skal meget længere. Vi skal se, hvordan det kommer til at have indflydelse i vores hjem, i vores biler. Man kan sige helt Elon Musk, det med, at folk de tror, at Tesla det er en bilvirksomhed. Ja. Det er det ikke. Det er data. De er i gang med at mappe hele verden. Hvad kan de, når de har mappet hele verden? Mange ting. Så de har jo en masse data. Så jeg tror, vi kan se måden, at vores hverdag kommer til at være. Den kommer til at ændre sig. Og forhåbentlig til det gode. Så fremtiden skal gerne byde på... tror, det aller sidste, jeg vil sige, samtidig skal jeg gerne byde på, ikke et overforbrug, men faktisk, at vi tænker på, hvad det er, vi bruger. Behøver vi overhovedet at bruge computeren så meget? Kan vi få mere tid med vores familier? Kan vi få mere tid med det, der egentlig giver mening? Det håber jeg sådan, at det kan hjælpe os med. Tror du, der gør lige et follow-up-spørgsmål? Tror du, der kommer til at være forskel land til land, hvordan man så bruger det?
For hvis du kigger på sådan et land som Danmark, så er det jo meget det her med familietid og sætte sådan noget højst. Men hvis du kigger mod Asien, så har det jo meget altid været effektivitet først, familietid efter. Altså sådan, så tror du, der kommer et forskel der? Ja, stor forskel. Grundet i kultur og miljø og arv i sidste ende. Så det tror jeg bestemt, og det vil man også kunne se på de produkter, der bliver lavet. Og en anden ting er også, hvem der kommer til at udvikle hurtigst, fordi vi har jo nogle regulativer, GDPR, du er inde på det før, Niels. Så Europa, vi kommer til at have en svær kamp imod USA for eksempel, på udvikling, og Kina for den sags skyld. Og Matti, hvad tænker du? Hvad er din fremtidsvision? Tror du, vi får en AI-opfølger til Tolkien på et tidspunkt? Det ved jeg ikke, om det jeg tænker. Nej, det ved jeg godt, det var ikke det. Nej, det gør vi ikke. Nej. Det er sådan, det kreativt arbejde er stadig kreativt arbejde. Du kan sikkert godt ende ud med et rigtig godt slutprodukt, men du får ikke noget unikt. Det vil jeg sige. Der, hvor jeg ser det spændende, også inden for bureau, det er jo for eksempel, hvad bliver bureauets rolle i fremtiden? Fordi hvis man, det jeg lægger mærke til, det er, hvis du kigger på sådan noget SaaS-virksomheder, så er de eksploderet efter, at OpenAI er kommet. Og det er jo ofte med, at det er en funktion, der gør det virkelig godt. Du betaler $10 til om måneden. Det kunne være analysere af Google Ads data, det kan være analysering af SEO-data, det kan være SEO-tekster, whatever. Så hvorfor er det, virksomheder i fremtiden kommer til at bruge bureauer, hvis de selv kan købe sig adgang til dataen? Så det er der, jeg synes, det er spændende, det her med, at noget, der plejer at ligge som nicheviden hos for eksempel en SEO-gut som mig, at det bliver allemands eje. Det tror jeg det bliver spændende at følge med i. Fedt. Der er faktisk mulighed for at byde ind, hvis man har nogle sidste pointer, man vil af med. Så er det altså frit slag. Hvad siger jeg til det? Jeg har et spørgsmål så. Ja. Hvordan en virksomhed, som jeg kan forstå, så er det på tegnebrættet lige nu i rigtig mange virksomheder. Hvordan bruger vi AI? Ja. Hvordan begynder man at implementere det? Lad os tage det, Niklas. Den får du. Ja. Det er verdens bedste spørgsmål. For nu har jeg har selv holdt måske 4-5 oplæg omkring det her. Har hørt 5 oplæg med skyde på. Og så er der altid en, der lige laver den, du laver der. Du ved, lige sådan, rækker hånden op, siger jeg. Hvordan gør vi? Hvad gør vi så her, chef? Ja. Og det er jo faktisk der, hvor man bliver nødt til at sætte sig ned og så sige, lav nogle små arbejdsgrupper, der fokuserer på at arbejde med det her værktøj, fordi det går så hurtigt, og så skal de kunne sprede den viden. Fordi der skal være nogle first movers, der skal være nogle early adopters, som der adopterer det her, og så viser de andre, hvordan kan man gøre det. Fordi hvis andre ikke ved, hvad de får ud af det, kommer de heller ikke til at bruge det. Og det er jo der, hvor, Matti, du har gang i noget godt. Ja, tak. Men der er mit spørgsmål så til at følge op med. Fordi en ting er at have det som passion, for eksempel som jeg har. Og jeg kan lave visse ting inden for AI, der er relateret til mit felt. Men hvis jeg sad i en stor virksomhed, så vil jeg nødvendigvis ikke tage mig med i arbejdsgruppen. Der vil jeg jo mere kigge over i din afdeling og sige, måske gå ud og spørge, hvad sidder I og bruger mest tid på i hverdagen? Og så gå tilbage til dem og sige, vi har de her behov, eller vi har de her problemer. Kan man løse det? Og så lade udviklerne om at gøre det. Så der er sådan, hvor skal arbejdsgruppen ligge henne i virksomheden? Hvem skal være beslutningstageren på det? Altså inden, nu ved jeg, Niels, I har sikkert allerede gjort en masse i det her. Vores erfaring har været tværfagligt. Du skal have nogle af dem, der er rigtig kloge på det, og så skal du have nogle af dem, der ikke har prøvet det før. Tilbage i foråret, der lavede vi et modul, der kunne gennem kunstig intelligens generere billeder. Og det var jo fordi, at vi fandt ud af, at der var på rigtig mange websites, hvor kunder de sidder og prøver at finde de her grimme stokfotos. Og det er utroligt, de finder dem. For det er de samme, de finder alle sammen. Men hvor der så blev, at det er et problem, siger en marketeer så, hvor en udvikler siger, kan vi ikke bare bruge dårlige? Trækker et billede ind, så skriver de, hvad de gerne vil have, og så genererer vi billedet til dem. Og det kommer så jo af, at vi fandt ud af, hvor lang tid man brugte på de her stokfotos. Så jeg tror, man skal have begge parter med i det. Og så skal man netop kigge på de kedelige arbejdsopgaver. Så jeg tror, det er tværfagligt rum, man skal danne.
Bare en sidste bemærkning til det. Det er meget sjovt at høre, fordi det er præcis det samme, vi bøvler med i de offentlige. Det er, hvordan implementerer det. Fordi jeg har også siddet til mange møder, og så spørger de jo også, hvordan kommer vi i gang? Hvad skal vi gøre? Hvordan skaber vi forankring? For der sidder også rigtig mange Åse sagsbehandlere. Hun har da ikke noget brug for at lave AI. Hun kunne da ikke være mere ligeglad. Og vi har det også internt. Det vi gjorde internt, det var jo sådan set, at det var jo, vores direktør var bare ude og sige, det her det er jo ikke noget, vi kan, altså det skal vi. Det skal være core i alt, hvad vi gør fremadrettet. Og det er vi overhovedet ikke lykkes med nok, men det er basically det. Og de kommuner eller de organisationer, der lykkes, det er også fordi, det handler om ledelse. Virkelig, virkelig ledelse. Det er at sige, at det her, det skal vi. Det kan vi. Og have et kontinuerligt fokus, for ellers så kommer bare tilbage til det gamle. Ja. Så jeg tror, den der implementeringsudfordring er ikke kun en bureaumæssig udfordring. Det er en stor... Det er altid om, hvorfor skulle jeg som medarbejder begynde at forholde mig til det her? Jeg gør det, jeg plejer. Fordi det er sådan netop mit næste spørgsmål. Hvis man skal inddrage medarbejderne sådan i sådan fokusgruppen. Der er jo også frygt for medarbejderne over for AI, fordi sådan, sige det på amerikansk, det er taking our jobs-agtigt. Hvordan kommer man udenom den? Frygten? Ja, fordi hvis du skal involvere medarbejdere, og som vi har talt om lige meget hvad, for virksomhedsperspektiv vil det også være fedt at reducere lønomkostninger ved at bruge AI. Så hvorfor skal en medarbejder, som måske bliver redundant, investere tid i at udvikle et AI-redskab, eller være med i en fokusgruppe? Jeg tror, man skal, altså som alt andet i her verden, så er det salg. Altså det prøver vi jo at sige, jamen det her, det handler ikke om, at det handler om, at du gør det mere effektivt. Det handler om, at du kan blive bedre til dit arbejde, du kan lykkes. Det kan nu gør du det selv også, ikke? Du fortæller om, jamen så lige pludselig lykkes du bedre. Så kan du klare noget meget hurtigere, meget mere. Så jeg tror også, det er jo noget med, i hvert fald, det gør vi jo og siger, jamen prøv, hvis du ikke gør det her, det lyder lidt hårdt, ikke? Men det er den vej, vi skal alle sammen, så du kan lige så godt starte nu. Altså, der er ikke nogen alternativ. Nej, det er netop det, fordi det er det, jeg kan mærke på kunder. Fordi der er også nogle, vil jeg sige, de vil få mere ud af det, hvis de laver opgaven hos mig. Men de har også interne ressourcer, så de vil også godt varetage noget af det selv. Og det giver ikke mening rent økonomisk, men jeg forstår godt, hvor de kommer fra. Og så siger de, jamen, så meget har vi heller ikke behov for. Jamen, så har I mere tid til noget andet. Jamen, hvad er det? Og så siger jeg, men så kunne I gribe ordentlige opgaver. Det kan vi ikke. Det er vores arbejde, det her. Og så siger jeg, I er nødt til at finde I er nødt til at finde noget at lave. Fordi I kan jo tydeligvis se lige nu, at der er I ved at blive redundant. Altså. Ja. Men jeg tror som Niels er inde på, og jeg hører også lidt svar i det, du siger. Fordi at du siger, jamen værdien er jo det her. Jamen værdien er jo det her. Jamen værdien er jo det her. Så lidt som du er inde på salgstalen. Men man skal også mærke det på sig selv. Som den enkelte medarbejder, hvor gør det noget godt for mig? Jeg tror, hvis du kan bevise det, hvor den gør noget godt for den enkelte medarbejder, så de får mere tid, bliver gladere og får mere anerkendelse, fordi de laver noget vildt arbejde. Du ved et eller andet, hvis du kan give hver enkelt medarbejder noget godt ved brugen af det her, så tror jeg også, de vil implementere det. Og det samme det gør så gældende for kunderne. Fordi hvis kunden lige pludselig kan vise over for chefen, at de er en stjerne, så skal de nok bruge det. Bare vent og se. Selvfølgelig. Men så mister de så Margit og Anne i marketingsafdelingen efterfølgende, fordi de har været så gode. Ja. Ja. Jamen, det var jo, kan man sige, der er mange perspektiver på det, og den lidt triste udgang på det, vi snakker om nu, det er, at der er nogen, der kommer til at miste deres arbejde. Og jamen, halleluja for det, fordi det har sådan set også været sagen de sidste 300 år sikkert, at alle mulige brancher er opstået og dødt ud, og blevet reformeret, og jeg synes, vi skal prøve, og jeg vil i hvert fald, når jeg tænker tilbage på podcasten, så vil jeg tænke tilbage på det, du sagde, Niels, med de varme hænder, fordi jeg tror faktisk, det er rigtigt. Også som du siger, Matti, tænk så, hvis man kan møde op, og fordi altså, i byråverdenen, der tror jeg, nogle gange er det performance, man bliver fyret på, men rigtig tit er det dårlig kommunikation, manglende opfølgning, sådan lidt fravær i relationen, du ved, honeymoon is over på en eller anden måde. Og hvis man lige pludselig bliver frigjort til, at man kan lave sit arbejde med højere kvalitet, lidt hurtigere eller meget hurtigere, så kan man jo være den fede konsulent. Man kan være den der tit ringer, man kan være nærværende på møderne, man kan være god til det at skrive. Og det kan man også nede i en forvaltning, kan man kigge folk i øjnene og tænke, det er faktisk mit arbejde, det her, når der kommer ind ad døren. Det er ikke en forstyrrelse i min sagsbehandling, at der forstår nogen, der har trukket et nummer. Eller man kunne have flere til at gribe. Ja, præcis. Man kunne være flere om det, ikke?
Men sindssygt spændende. Men nu er der gået en time og kvarter. Vi må hellere runde af, gutter. Men det har været super spændende og super interessant at høre perspektiverne. Og det var endelig med at være 3 rigtig fine forskellige perspektiver på det her emne. Så jeg vil sige tak fordi, at især dig, Niels, som gæst udefra, tak fordi du kom og var med. Jeg håber, du synes, det var hyggeligt. Sjovt at prøve. Det var jeg glad for. Ja. Det var hyggeligt. Du gjorde det fremragende, synes jeg. Det synes jeg. Tak, Peter. Jeg synes også, du har. Ja, det er super. Tak. Ja, og også tak til dig, Mats. Du er kommet helt over fra København til vores kontor i Odense i dag for at være med. Det var fedt, du havde lyst. Tak. Og ja, du gjorde det også fremragende. Tak. Det gjorde I alle sammen. Og Niklas, vi gjorde det okay jo. Nej, du gjorde det også fremragende. Ej, jeg synes det var godt. Jeg håber, der er nogen, der synes, det er interessant at lytte til. Og dem, der lytter med, de skriv endelig ind i nogle kommentarspor eller mail eller et eller andet. Eller hvis man sidder derude og har et eller andet perspektiv, så skriv, og så kan man komme og være med og fortælle om det, hvis man har lyst til det. Jeg tror ikke, at vi får nok ikke, vi vinder ikke nogen podcastpris, eller vi slår nok ikke masser af monopol, det hedder det ikke mere. Vi slår ikke de der store podcast med det her, men jeg håber, der kan sidde nogen derude, som har lyttet lidt i bund på et nørdet emne her, som kan bruge det til noget. Men ja, tak for snakken i dag i hvert fald.